Folkens, kom. We are out on an adventure today. En skov. Sig et eller andet. Sig et eller andet. Nej, det er dig der. Jamen, hvad skal jeg sige? Jamen, du klipper bare, og så du behøver ikke optage hele tiden. Nej, men... Vi skal jo, vores plan var at sige lidt om kanalen. The forest. Skal jeg sige det, eller vil du? Nej, det er dig, der står for det. Okay. Det er din kanal. Det er da vores kanal. Men det er et skolekanal. By the way, folkens. Det er et skolekanal. Ingen ansigter bliver vist. Sad. Så tænker jeg, er der andre steder, for eksempel, fordi vores er jo H1. Eller Team H. Er der så en Team D? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, altså, jeg tror ikke, den kanal hedder det. Så, altså, jeg tror, der er en på skolen, der faktisk har en kanal, en af de andre. Men ingen ansigter. Så vi vil stadig prøve vlogs, bacon, whatever. Men det her, det er et lille adventure ud i skoven. Så med de dejlige fugle, og der bliver selvfølgelig klippet lidt i det, fordi of course. Så vi vil pick up. Vi skal nok sige, når der sker noget interessant. Nu skal vi igennem mosen. Oh god. Oh. Fluer everywhere. Ah! Kom ind tæt på mit øre. Når vi kommer til igen, når der sker noget, så vil der komme et klip. Så bye for nu. Forbi det her. Det her, det er et symbol omkring hvad hedder Satan. Hvis man vender det om, så er det sådan noget omkring fred. Vi kan prøve at læse mere om det, men Nej. vi ser, når der sker noget næste. Hej for nu. Vi har lige fundet noget. We found a duck. Hello. Vi kom til en form for mose. Og så vi den her and. Hello. Hello duck. Bye bye. Vi kom forbi det her. Vi var her i skoven i går, og vi fandt dem her, men den her kunne vi simpelthen ikke rykke. Mystisk. Okay. Det var endnu et sted, vi fandt i går. Okay. Jeg tror, vi følger den her rådne sti. Det er nemmere at komme igennem, fordi jeg har shorts på. Fordi det er det faktisk kommet lidt tid til. Shorts. Vi håber, vi kan uploade den her. God, der er ting over det hele. Håber, vi kan uploade den her video samme dag, den blev optaget. Men det vi fandt i går var this. Locked. En fugl. Et interessant sted. Skal vi gå videre? Det er helt fenced ind og... Ja. Bye bye. Indtil vi ses igen. Lille update, vi er seriously farvel. Men jeg tror, jeg ved, hvor vi skal hen. Hvis altså min stadsadresse er korrekt. Hvilken den er god til. Vi skal hen til... Husk, vi gik sidste gang, der gik vi hen til indgangen af skoven. Og så gik vi igennem en busk. Så kom vi ud til der, hvor vi var. Der er det der mærkelige sted. Vi går baglæns. Vi går igennem hele skoven igen, men
dejligt at høre fuglene, så nu kan I lige høre dem lidt. Ups. En stor sten. Okay, vi kommer igen, når der sker noget. Vi er tilbage. Det ser måske lidt anderledes ud, fordi jeg skiftet kameraet over i den anden hånd. Så jeg kan bedre lige at gå med den her hånd fri. Så vi har fundet det her. Vi så en sti, som gik hen til en sump, som vi ville gerne lidt tættere på. Vi vil gerne lidt tættere på sumpen. Og så fandt vi så en lille sti. Men vi fandt så også det her. Undskyld, det er lidt Jeg er lidt shaky lige nu, sorry. Jeg skal lige gennem alt det her nu. Jo. Fuck. Okay. Der skal vi ikke hen. Bananer og bananer. Er vi trapped? Vi kan måske prøve, men vi skal gøre det meget lige så stille og roligt. Vi picker jer op, når vi kommer derhen. Okay, vi kommer forbi noget af det. Vi er ikke hen... Vi er ikke hen ved hytten. Men vi er nået hernede. Finally, we're getting out. Out and free. That's nice. That's nice. Så skal vi bare tilbage. Der er 2 veje, vi kan gå tilbage. Den korte, eller den lange. Vi tager den lange. Fordi lige på den lange, der er der lige sket noget interessant, som vi vil vise jer. Så vi kommer igen, når der sker noget interessant. Det er det her, vi snakkede om med, at der er sket et eller andet hernede. Kom en bil. Skal vi prøve at gå tættere på? Så kom, Papsø. Hvis jeg skal være honest, så jeg troede, det var plastik, de brugte. Men åbenbart bruger de glas her. Jeg havde altså troet, det var plastik. God. Oh my god. No. Pick up when something happened. Okay. Vi er næsten tilbage. Nu er vi i vores skov. Den skov, vi var i, var en anden skov. Det her, det er vores skoleskov. Må vi overhovedet sige, hvilken skole det er? Jeg kalder det skoleskoven, det er fint. Nej, fordi når vi kommer ud herved, så kan man nok se, hvilken slags skole det er, måske. Der er mange skoler i Danmark. Det er vildt med det glas der. Der kommer et kæmpe dyr deroppe. Kæmpe dyr! Nu stopper vi, nu kommer der nogen. Welcome safely. Nu vil jeg så bare sige farvel.
ses i næste video. Hej hej.